Hej Hans, du er præst her i Vigerslev Sogn, og vi vil gerne vide, om man som homoseksuel par kan blive viet her i kirken. Ja, det kan man. Vi har 2 kirker. Vi har Vigerslev Kirke på vej til Søndersø, og så har vi den der nede i skoven, som hedder Langsø Skovkapel. Dernede der har jeg rigtig mange bryllupper. Og hvis der kommer et homoseksuelt par, og spørger om de kan blive gift, så vil jeg helt sikkert sige ja. Jeg vil også godt fortælle, hvorfor at jeg har det sådan, og det har noget at gøre med, hvor jeg er vokset op, og hvordan man har det i min familie. Så er det sådan, at jeg har venner, der er homoseksuelle, og vi har også homoseksuelle i familien. Så det er ikke fremmed for mig, og det vil ikke genere mig. Ja. Hans, hvorfor tror du, at der er en del præster, som ikke vil vie homoseksuelle? Det kan de selvfølgelig bedst svare på selv, men i folkekirken, der er vi bare forskellige. Det er ligesom i politik, der er der fra de venstreorienterede til de højreorienterede. Og sådan er det også inden for folkekirken, så er vi fra de højrefløjen i folkekirken og til venstrefløjen. Der er nogen, der er imod abort og kvindelige præster, der er imod homoseksuelle bryllupper, og der er nogen, der er for. Og der må man så finde ud af, hvor man selv står, og hvad man selv mener. Jeg har altså ikke noget mod homoseksuelle bryllupper. Men så er der også det her med, det som jeg kalder den medieskabte virkelighed. Så det er ikke lige så stort problem, som medierne viser det som? Nej, jeg tror, at et hvert homoseksuelt par i Danmark, som gerne vil giftes, kan finde en præst og en kirke, hvor det vil kunne lade sig gøre. Det tror jeg slet ikke vil være noget problem.